Fra en 3-0 sejr, lidt af en aften her i Esbjerg på rigtig mange punkter. Først og fremmest spillet. Hvad var du mest tilfreds med? 3 point. Det er klart mest tilfreds med. Det var vores opgave i dag at komme her og tage med de her 3 point. Og 3-0, det er en fornøjelse. Jeg glæder mig til den her bustur hjem. Det her mentale spil med alle de her afbrydelser, 2 styks og en meget bizar afslutning og alt muligt andet. Dine spillere siger til mig, at de ikke lader sig sådan sønderlig rive ud af det, de to det egentlig stille og roligt. Er det også den oplevelse, du har? Ja, jeg oplevede det på samme måde. Det var vigtigt, og måske vi snakkede meget bagefter sidste kamp, og før den her kamp om concentration og focus og det her. Og så fik vi et ordentligt test på det i dag med alle de her stop, så... Og det her som skete ind på stadion, men spillerne de var modige, og de var kloge. Fokust spillede bare sit spil videre og professionelt i alt, som de gør. Så jeg er rigtig, rigtig glad for deres fokus i dag. Sådan lidt malurt i bæret, det ligner efterhånden en lidt længere skadesliste. Raceren må også udgå i dag. Er du bekymret frem mod slutspillet? Ja, jeg er bekymret over, at vi har alt for mange skader. Man skal ikke gå omkring tingene, synes jeg. Men forhåbentlig så er der ikke alvorligt med raceren. Men lige nu så har vi for mange på skadelisten. Men vi kæmper alle sammen at få dem tilbage så hurtigt som muligt. Det er det eneste, som vi kan gøre, at arbejde stenhårdt på det. Og så kommer vi til med at sige, hvilken spiller bliver klar, at vi starter slutspillet. Lad os slutte med en positiv. Så 3 forskellige målscorer. Palle, der scorer sit første ligamål. Adam, der kommer med frem og scorer noget. Jeg har set ind til flere shooting challenges til træning. Og Cyber, der går i megapres og får den ind. Hvor vigtigt er det at få flere spillere i gang på måltavlen? Ej, det er sindssygt vigtigt. For selvfølgelig er vi uden Gytkjær lige nu, som har scoret flest af vores mål. Det er godt, Cyber har nu scoret 2 i sidste 3 kampe, og fik også god chance mod Nykøbing, så han kommer til chancen i hvert fald. Men typisk Seivers mål, han arbejder stenhårdt, han har en presser bare hver gang, og han fortjener at score sådan, som han scorede i dag. Det er også fornøjelse at se Adam score. Jeg har været på ham nu i længere tid, og han skal 0 gange skud på mål, fordi han kommer til så mange chancer i det her område. Og så var der bare Icelandic Shooting Competition, som hjælpede ham i dag. Super, tak for det.